Ja, hej med jer, Jyske Bank. Det var altså ikke meningen, at jeg skulle holde ind på Gamle Kongevej. Men som I kan se på den anden video, så kommer der en BMS-kran på Vesterbrogade nummer 9, så der kan jeg jo ikke holde og reklamere lidt for jeres kriminelle forretning. Men uanset hvad, hvis I ikke har lavet bedrageri, eller hvis I ikke har lavet dokumentfalsk, så kan I føre en jurysag mod mig, og I har alt, hvad I skal bruge. Så I kommer bare an, sviklingen, eller hvad jeg skal kalde jer, tøsdrengen, ikke, Jyske Bank, og det her, det er på grund af Anders Dam. Så jeg håber, I har haft en rigtig god påske derinde. Kan I hygge jer? Hej med jer.